Tommy og jeg har det til fælles sammen med tusindvis af andre københavnere og turister, at vi elsker Tivoli. Om sommeren, når man er i Tivoli og prøver lidt forlystelser og bare hygger sig i den smukke grønne have, eller når man er til fredagsrock, jamen det er bare det bedste. Derfor vil vi også gerne give Tivoli lov til at have nogle ordentlige rammer, så de for eksempel kan lave nogle gode fredagsrock-koncerter. Der har jo lige været en skandale med Nick & Jay, hvor folk slet ikke kunne høre det, og de havde glædet sig i lang tid, men nogle af dem gik, fordi det var så dårligt. Det synes vi er synd, fordi københavnerne og turisterne, de elsker fredagsrock. Derfor vil vi gerne give Tivoli lov til at spille 10 koncerter om året på 65 decibel og 10 koncerter på 70, sådan at de får de samme muligheder som andre arrangementer. Vi skal selvfølgelig tage hensyn til naboerne, og det vil vi også bestræbe os på at gøre, men vi synes altså også, at vi skal give Tivoli lov til at holde nogle koncerter, som københavnerne elsker, og hvor det er, at vi virkelig får lov til at nyde Tivoli, som er helt unik og en del af Københavns historie og ånd.